Hvad siger du, Stine? Prøv lige at sige det igen. Nej, du optager ikke. Nej, jeg skal bare tage et billede. Idiot. Jeg skal bare tage et billede. Er du klar? Som om det er totalt åbenløst lige. Hvad? Hvorfor du får det nede? Du sidder og optager din fucking hvor er det handicap-hoved, mand. Andy-fuck-hoved. Stine, du bliver ikke glad for dig selv i morgen. Nå, det er Nede på den der gang, ja. Ej! nede ved slænget. Op med Rose lysen burkeplatten, det her vi er. Prøv at høre. Rose lysen burkeplat. Prøv at hænge over. Hallo, Stine. Hvad er det næste? Hvis fødselsdag er det i dag. Bravo. Jo, ja. Det er min geburtstag. Nu har du snakket om det. Det er ikke din fødselsdag. Det er min geburtstag. Det er min geburtstag. Det er min geburtstag. Det er min geburtstag. Vi skal ikke på live. Hallo, forklar lige, hvad vi har lavet i dag. Nej, jeg gider det der optagelse. Vi har lavet utrolig mange svendesøg. Og så på det der, hvad du nu hedder. Hvad fanden har du nu hedder det, vi spiser? White trash. White trash fast food. Jeg sværger, at det var god burger. Det var lige slice, og så er det bare pizza. Det var bare... Hallo, vi fik ikke en skid pizza. Bakker. Det er totalt... Nede på den der gang, og så stod bare der. Jeg sværger, der var onion. Det var nice. Det var fedt. Hey, prøv at se. Der kom en lille bille. Prøv at se, kan Hallo, der kommer nogen. Prøv at se. Det er den der. Total hatterstegang. Hallo, hvem er det? Pludselig kan min panter. Så kan jeg bare snige mig ind. Hvem er det, der styrer teamet? Jeg kan snige mig lidt på toget. Stine er der strong. Det er drama Hallo, Stine, hvad har du drukket? Tag mig op til. Der er bare noget, der bekymrer mig der. Er det lyden, eller billedet kommer efter det, jeg siger? Eller? Kan du høre? Det forstår jeg ikke, hvorfor Ja. det er. Okay.